Henrik Kold, head coach for Falcon. I har haft en forrygende start på den her sæson. I var lige ved at slå en af mesterskabsfavoritterne eller Næstved i dag. Hvordan ser du kampen? Jamen, det var en hård kamp. Næstved var et godt hold, og det vidste vi fra starten. Vi vidste også, at vi skulle skyde godt, hvis vi skulle have en chance. For der er ikke nogen tvivl om, vi tager ikke så mange possessions fra dem på turnovers, når de har så stærke guards, som de har. Så vi vidste, at vi skulle rebounde rigtig godt for at have en chance, for at få lige så mange skud afsted som dem. Og så skulle vi selvfølgelig have en høj procent. Og I havde ikke bare én chance, men mange chancer i den her kamp. Hvad for en følelse står du med nu? Jamen, jeg er helt vildt skuffet. Det er den umiddelbare følelse. Men selvfølgelig, der kommer ikke til at gå ret lang tid, så sagde jeg også til holdet. Før så er vi ovenpå igen. Altså, fordi vi har vist i dag, at vi står sammen. Vi stoler på de ting, vi laver angrebsmæssigt, forsvarsmæssigt. Vi laver den ekstra aflevering hele tiden, stoler på, at den næste mand kan ramme det åbne skud. I dag faldt det skud ikke tilstrækkeligt. I havde mange spillere, der spillede en virkelig god kamp, men man må sige, at Julian McFarland, han havde en specielt god defensiv kamp i dag. Og hvordan ser du hans performance mod Corin Henry i dag? Jamen, det er outstanding. Altså, og Julians performance i de tre første kampe har været altså, på meget, meget højt niveau. Jeg vidste ikke, hvad jeg kunne forvente af ham, inden vi startede. Men jeg synes, han viser, at han er en af de aller bedste guards i den her liga. Både i forsvar og angreb. Nu har I vundet to kampe her i starten af sæsonen og tabt en. Hvordan ser du vejen fremad? Jamen, vi fokuserer faktisk ikke så meget på stillingen og de der sejre der. Vi fokuserer på at blive bedre og blive ved med at arbejde på de ting, vi skal. Og der er ingen tvivl om, hvis vi spiller ligesom vi gjorde i dag, så kommer der til at være mange hold, der har det svært med os. Næstved skal møde Bakken på torsdag i Aarhus i en tv-kamp på DK4. Hvem tror du vinder? Jeg har ikke set Bakken faktisk endnu, så det er meget svært at sige, hvor godt de har fundet hinanden. Hvis jeg nu skal få dig til at vælge en vinder. Jamen, det ved jeg. Jeg tror faktisk Næstved, fordi deres to amerikanere, de gør så stor en forskel, som de gør. Det tror jeg også, de gør med Bakken. Tak for budet, og held og lykke fremover. Tak skal du have.